Introduktion til statistik. Non-parametriske t-test. Da vi snakkede om t-testen, der nævnte jeg, at data skal være på en ratio- eller intervalskala. Og hvis den ikke er det, så skal vi bruge alternativ test. Eller hvis det ikke er bare nogenlunde normalt fordelt data, vi snakker om. Og her er de her non-parametriske test. Så non-parametrisk test betyder som regel, at den ikke går ud fra, at data er normalt fordelt. Og som regel kan vi også bruge den på data fra spørgeskemaer, hvor svarene er rangeret. Så det er en super nyttig test. Eller de her test, der er mange forskellige non-parametriske test. Men de kan alle sammen bruges på ikke normalt fordelt data, og som regel på rangordnet data. Et spørgsmål kan så være, kan de her bruges på normalt fordelt data, eller data, der er på en ratioskala? Og svaret til det er, ja, det kan de også sagtens. De her kan bruges på alle mulige andre typer data også. De kan bruges på en meget bredere gruppe af data end vores t-test. Hvorfor bruger vi dem så ikke på alle mulige andre typer data? Det er så fordi vores data, de her tests, de ignorerer en masse information. Og det gør, at de er meget dårligere til at detektere en sand effekt, hvis den er der. Så hvis vi har en effekt af behandlingen, så kan det sagtens være, at vi tester med en t-test, og så ser, at der er en effekt. Men når vi så prøver med en af de her test, på præcis det samme data, så vil den vise, at der ikke er nogen effekt, fordi de er mindre følsomme til at detektere effekter. Så vi bruger kun de her test, når vi rent faktisk har en grund til at bruge dem. Vi bruger dem ikke, hvis vi kunne bruge en t-test i stedet for. En t-test er mere følsom. Så vi har nogle antagelser, eller vi har mere nogle ikke-antagelser. Vi forventer ikke, at data er normalt fordelt. Data kan være på en ratio, interval eller ordinal skala. Der skal stadigvæk være en rækkefølge i tingene. Vi kan ikke bruge dem her til data, der bare er i kategorier. Man skal kunne sige, at den ene værdi er større end den anden værdi, som er større end den tredje værdi, for at de her virker. For alle de versioner af de her test, som ikke er parrede test, der skal vores data også være uafhængige, som vi snakkede om ved t-testen. Så den første test og den ældste test, det er sign-testen. Og det er egentlig en gammel test, men jeg tager den lige med, fordi jeg synes, den er en rigtig god introduktion til den næste test. Fordi den bygger på den her. Så en sign-test, den er meget ufølsom, så vi vil ikke generelt anbefale, at I bruger den. Det den gør, det er, om den tester, om medianen er forskellig fra 0, eller et eller andet tal. Så den er erstatningen for vores simple t-test, som vi snakkede om før. Men nu går jeg bare ud fra, at det er 0, vi sammenligner med. Hvis det er sandt, at vores data, at medianen af vores data er 0, så forventer vi jo, at halvdelen af vores samples er over 0, og halvdelen er under 0. Eller det tal, vi nu sammenligner med. Og så kan vi sådan set bare tælle, hvor mange værdier er over 0, og hvor mange er under 0. Og hvis hvis vi for eksempel har 10 samples, så er det meget nemt at sige, okay, vi vil forvente, at der er 5 over og 5 under, og med en lille smule udregning, som jeg ikke vil gennemgå her, så kan vi også rimelig nemt regne ud, hvor sandsynligt det er, at vi får 4 og 6, eller 3 og 7, eller 2 og 8. Vi kan regne ud præcist, hvor sandsynligt det er at observere en vis ulighed mellem tallene. Og det er klart, hvis vi ser 0 på den ene side og
alle 10 samples på den anden side. Det vil være ekstremt usandsynligt, hvis nulhypotesen var sand. Hvis I vil vide, uden at jeg skal snakke om det her, kan vi regne ud den her fordeling. Det er, hvad vi kalder en binomial fordeling. Men I kan tænke på det, at vi kan sådan set bare bede en computer om at trække et lod fra en fordeling med en median på 5. Og så vil vi se, at vi ser sådan en fordeling her. Det er rimelig nemt at udregne. Lige det her er faktisk et screenshot, jeg tog fra en glimrende video fra Z-Statistics. Jeg skal prøve at se, om jeg kan huske at lave et link til den video, fordi den er faktisk super god, hvis I er interesseret i gå mere i dybden med, hvordan det her virker. Så, yep. Så det var sign-testen. Den kigger bare på, er de større end eller mindre end den median, vi forventer. Så har vi Wilcoxon. Og Wilcoxon er bare ham, der fandt på det. Men problemet er, at Wilcoxon har faktisk lavet ret mange tests. Så der er flere tests, der kan hedde Wilcoxon et eller andet. Så kig på det her. Det hedder Signed Rank Test. Så Signed, det var, hvad vi kiggede på før. Det var en sign-test, hvor vi kiggede på, er den bare større end eller mindre end. Her ser vi Signed Rank. Så vi bruger stadigvæk, om den er større end eller mindre end, men så kigger vi også på, hvor langt er den fra 0. Og hvis den værdi, der er længst væk fra 0, den tæller mest, den værdi, der er næst tættest på, den får en rang, der er en mindre, og så videre. Så hver af dem får, så hvis vi har 10 værdier, så den, der er længst væk fra 0, den får værdien 10. Så vi giver hver af dem en rang, alt efter hvor langt de er væk fra 0. Og så tager vi alle dem, der er mindre end 0, så de negative, og lægger sammen. Og vi tager alle dem, der er større end 0, det vil sige de positive, og lægger sammen. Og så får vi et tal. Og det her tal tager både højde for, hvor langt punktet ligger fra 0, og om det er mindre end eller større end 0. Så det bruger mere information end vores sign-test. Så den er væsentligt mere følsom. Men ellers ideen er den samme. Og vi igen kan regne ud på samme måde som før, hvor sandsynligt det er noget er større end eller mindre end. Det er en lidt mere kompliceret udregning, men det er forholdsvis nemt. Det man gjorde i gamle dage, da man ikke havde computer, det var faktisk, at man havde lavet de her udregninger på forhånd, med hvor sandsynligt det er, at noget er større end eller mindre end, og så kunne man bare slå det op i en tabel. Så de to første her, de sammenligner en gruppe med 0. Og de kan så også bruges til parrede data, fordi der trækker vi dem bare fra hinanden. Men hvis vi sammenligner om to grupper har samme median, men det er ikke parrede data, så bruger vi en Mann-Whitney U-test. Den har også et andet navn, men det vil bare komplicere det mere, hvis jeg fortæller jer, hvad det er, fordi det minder meget om navnet på den foregående test. Her, der får alle tal en rang, så i begge grupper, der siger man, vi tager alle tallene i begge grupper, det største tal får den højeste rang, og så tæller man nedad indtil den mindste værdi, som får den laveste rang. Og hvis de her grupper er lige store, eller har samme værdier, så vil den rangordnede fra den ene side og rangordnede fra den anden side være lige store. Fordi de vil skiftes til at være den største. Der vil være en, der var den største, og en anden, der vil være den største, og på den måde. Og det kan vi sammenligne med en fordeling på samme måde, som vi kunne i den forrige. Og det minder egentlig meget om en t-test, det her. Pointen med de her test er sådan set, at vi bare arbejder med at rangordne data. Fordi vi ved, at vi ikke kan stole på de præcise værdier, fordi vi ikke er på en intervalskala. Og så siger vi bare, så ignorerer vi de præcise værdier og siger bare, er de større eller mindre end alle de andre værdier, og så rangordner vi dem. Og det er sådan langt de fleste non-parametriske test virker. Problemet med dem er, at de skærer den præcise information væk, så vi mister den præcise information. Så hvis vi kunne
Hvis det var på en interval eller en ratioskala, så ville det være bedre at bruge en test, som bruger den fulde information, i stedet for at skære noget af dataene væk. Så det var de non-parametriske test.